Hovedpersonens navn hvis der skulle komme menneske forbi, er Tue. Han er den her, historien starter, der han er 12 år gammel, og han bor ude på det her gamle, konventionelle landbrug sammen med hans mor og far og hans 2 mindre søskende. Og lige i starten, der hører man meget om, at hans mor er sådan, hun er lidt væk, og hun har det ikke så godt, og hun ligger på hospitalet, indtil man finder ud af, at det er fordi, at hun er gravid, og det foster, hun har i maven, det er så dødt. Så hun føder et dødfødt barn, og derefter går hun så ned med en ekstrem depression. Hun faktisk har hele bogen, som bare udvikler sig mere og mere og mere. Og Tue, han begynder at få et spændende forhold til døden, efter han har set den her lille søster, lille død baby. Og det er også her, at den første store tegn på, at de ikke har sådan super mange penge, det kommer, da de er nødt til at spørge farens bror efter penge for at kunne holde den her begravelse over hovedet. Og Tues forhold til død, det udvikler sig lige så stille mere og mere, og der er den her, selvfølgelig søsteren, og der er den her griseunge, hvor han bliver hævet ud på farbrorens gård af sin far for at hjælpe, fordi han har børnehænder, fordi han er barn, med at prøve at få den her lille gris ud af moren, som gerne vil føde den, som har sat sig fast. Og der får han den ud, men den er død, og farbroren tager den bare og kaster over i en trillebør. Jeg vil gætte på, at det sker en måned eller 2 efter det med søsteren. Og det er klart og tydeligt på den måde, historien er fortalt på, at det her for Tue i hvert fald er en ekstrem parallel med det, der skete med hans mor og hans søster, og han er ekstremt traumatiseret af det. Men fordi han kommer fra den del af Danmark, han gør, og hans far er en meget jysk stereotyp, og ikke rigtig en stor følelsesmand, så han sådan, Tue, tag dig sammen, ikke? Altså, du er jo hele 12 år gammel, og det her er bare din mor, der er gået ned i en ekstrem depression og har født et dødfødt barn, og hele familien er i ruiner. Faren i sig selv, han er dybt homofobisk, og det er jo klart meget tidlig i historien, føler jeg, at Tue er jo selvfølgelig homoseksuel. Så allerede der er der et kæmpe kløft imellem ham og hans far, og deres forhold har ligesom den her store kløft, som de ikke rigtig kommer forbi, fordi faren er den her meget bestemte mand, som ikke, han er ikke religiøs. Han kører dog børnene i skole hver dag i deres store lastbil, hvilket også er nogle tegn på, at de måske ikke har så mange penge, at det eneste køretøj, de har, er en oldgammel lastbil, der kun starter halvdelen af tiden, som de bruger på deres landbrug, i stedet for bare at få en personbil. Farbroren nævner på et tidspunkt, at grunden til, at det går så dårligt, det er, at faren, som ikke ved noget som helst omkring aktier, har valgt at sætte det hele i schweizerfranc. Og da de så går ned, og hele hans formue er placeret i en form for investering, så er der kun en vej, hele hans formue går, og det er ned. Det er også klart, at huset, de bor i, den her lille by uden for Skive, hvor der, faren arbejder på sit landbrug, tydeligt, han har ikke nogen ansat, det er faren, der driver det her, og det er ligesom et lille parallelsamfund, derude på gården, hvor det hele bare, er en virvar af ødelagte familiestrukturer. Og i stor kontrast til det har vi jo farbrorens hus, altså farens bror, farbroren, hvor han bor midt ude i den her store fyrskov. Jeg tror det er med vilje, at der er blevet brugt fyr, da det ligesom er det kæmpe store, majestætiske fyrtræ, grantræ. Og der er statuer ude foran på gårdpladsen, ude foran hans hus. Så allerede der, det er jo et kæmpe skel. Moren, hun hedder Lonnie. Hun starter jo selvfølgelig ud med at være gravid, hvorefter hun, taber barnet, og går ind i en dyb depression, hvor hun tyr til gambling, for eksempel.
hun er dybt optaget af sit spil, og det er jo også derfor, at Tue og Lasse, de får lov til at rende ud i laden, uden hun opdager det. Det er fordi, hun er dybt koncentreret med sit gambling-problem. Der er også, senere efter konfirmationen cirka, der begynder hun så også at cutte, for som en eller anden form for at føle et eller andet indeni. Og Tue er jo udmærket klar over, at den er helt gal med hans mor. Men der bliver ligesom bare ikke rigtig gjort noget ved det her problem. Der bliver ikke gjort noget ved nødproblemer i den her familie. Det får ligesom bare lov til at køre. Der er et øjeblik i bogen med faren og Tue og børnene, som virkelig sådan, det slog mig på en sjov måde. Det der, hvor faren og Tue, de sidder på forsædet, og de 2 søskende, de sidder om bagved og sover i bilen, eller ved siden af, det er nok i lastbilen, nu hvor jeg tænker mig om. Og faren, han kører over i den anden kørebane, da han ser en modkørende bil, og han bliver der. Han er ikke med at overhale noget, det er klart og tydeligt, det siger Tue også. Han kører bare imod bilen og begynder at speede op, hvor Tue begynder at råbe og skrige af ham, og faren er bare stenkold og swipper sig tilbage lige inden, og så sådan, Tue, kan du ikke lide fart? Tues forældre er jo dybt forstyrrede mennesker. Faren er jo, hele hans liv handler omkring det her landbrug. Og det er jo også derfor, at de begynder at tage så meget på ham til sidst. Når de ender med at sælge al jorden til Cola Kim, tror jeg han hedder. Og de ender også med at sælge dyrene, og så forlader hele hans familie ham. Og så begynder han at arbejde på den her minkfarm, som han hader, og begynder at få et meget trist liv. Og forfatteren siger, han lever stadig. Det er jo, det er autofiktion, hvilket selvfølgelig betyder, at det er sandheden, men sprinklet med ting til at få historien til at blive mere interessant. Men der er det med landbrug, det er, at hans bror vinder jo den her ærespris med den her orne, der har doneret sæd til, eller solgt sæd til hele verden. Der har han ikke råd til at komme ind på dyreskuepladsen, så de står ude foran og kigger ind. Der er også på et tidspunkt, hvor mormoren går bort, og OP, hendes mand, spørger, om der ikke er nogen, der har lyst til at donere lidt til kiste og til gravsted og til sten, alt. Hvor de andre i familien, de giver. Og så kommer den til Lonnie og Lars. Nej, undskyld, ikke Lonnie, hvad hedder hun? Jo, Lonnie og Lars. De har ikke nogen penge at give. Der er ikke noget at komme efter. Det ved de andre i familien nok godt. Men de var jo triste over, at de lige havde mistet mormoren. Faren står dybt i gæld til farbroren. Det er tydeligt, det der landbrug har ikke lavet penge i de sidste mange år. Det gør farbrorens derimod. Hans svineproduktion går rigtig godt, lyder det til. Og hver eneste gang han bliver nævnt at komme, der kommer han i sin bil med sin kone, der har beskrevet til at være sådan lidt en forsidefru type person. De lever godt, og hun har det godt, og de har det godt. Faren begynder på et tidspunkt at stjæle kabler fra togbanen for at få pengene til at løbe rundt. Han er meget ligeglad med loven. Det siger ham ikke så meget, bare som han selv siger, staten kommer jo og sætter dem op igen, så hvorfor kan vi ikke tage dem? Titlen, hvis der skulle komme et menneske forbi, det bliver sagt af OP, og jeg synes, jeg har selv en fascination med, når titler bliver brugt i film og i bøger. Det bliver sagt af OP på et tidspunkt, da Tue er mindre og hjemme ved dem. Han kommer ind i rummet,
der er fyldt med slik. Hvorefter han kommer ud og siger, I har godt nok meget slik, mormor OP. Og OP så siger, jamen det er jo godt, hvis der skal... Det er godt. Nej, mormor siger... Nej, OP, det er OP, undskyld. OP siger, det er godt at have noget slik, hvis der skulle komme et menneske forbi. Jeg ved ikke, om det er relevant. Jeg synes bare, det er vildt interessant, når bøger og film gør sådan noget.